Vi har valgt at se situationen fra Ruslands side om, hvorvidt at FN de skal blande sig i situationen på Krim. Krim de var først en del af Sovjetunionen, hvilket Ukraine også var. Og Ukraine de fik rettighederne over øen som gave fra Rusland af i 1954 i anledning af deres 300 års genforening. Fordi den russiske præsident manglede eller havde brug for sin støtte fra sine gamle kollegaer i det ukrainske kommunistparti for at styrke sin position i Kreml. hvor hårde magtkampe bølgede efter Stalins død i 1953. Nu efter at Sovjet de blev opløst i 1991, så vil Rusland have sin have øen tilbage, fordi de mener at det tilhører dem. Efter flere års forhandlinger brød en handelsaftale mellem EU og Ukraine endelig sammen i november 2013. I stedet besluttede Viktor Yanukovych at indgå en omfattende økonomisk aftale med Rusland. Dette blev startskuddet til en ny omvæltning i Ukraines politik. På grund af politiets hårde fremfærd mod demonstranterne og generel økonomisk utilfredshed i samfundet, eskalerede protesterne over de næste 3 måneder med konstante demonstrationer på uafhængighedspladsen i Kyiv. Efter de seneste revolutioner i år 2014 i Ukraine væltede den pro-russiske præsident af magten, synes muligheden tættere end nogensinde at overtage Krim. I forhold til spørgsmålet om, hvorvidt FN skal blande sig på Krim, kan man sige, at der på nuværende tidspunkt er spændinger imellem USA og Rusland svarende til den kolde krig. Hvis FN går ind i kampen mod Rusland, vil der være opstå forhold lignende en 3. verdenskrig. Selvfølgelig vil Rusland til hver en tid være imod invitationen på Krimhaløen, og de har allerede nu lagt veto mod FN's sikkerhedsresolution, der stempler afstemninger på Krim som ulovlig. Det er problematisk, at Rusland går mod FN's retningslinjer angående menneskerettigheder og krigsføring, og at FN samtidig intet stiller op. Sanktioner mod Rusland kan give bagslag for resten af verden, da det vil gå ud over verdensøkonomien, fordi at Rusland er et land med vigtig eksport. Da Putin han kom til magten, så sagde han, at han ville genopbygge et sovjetisk styre, hvilket hele overtagelsen af Krimhaløen og hele Krimkrisen kan være en start på.